Godmorgen, Lørgen. Så er det morgenmad, spiser I helse. Hvad sker der, bro? Johanna. Du kan selv være ad. Jeg laver æg til dig. Kan jeg fucking tage den ned? Og han har ikke gaffler, den måske. Vogn Tours Ting! Yeah! Sirenen, Max. Det er sirenen. Pause-tid. Den knækker, den her tapper fra. Sus! Tyk! Den der! Boing! Har noget at sige? Jeg vil bare sige hej. Hej. Rammesmus. Jeg har sagt hej, okay? Jeg går. Okay.
Nå, der var ikke mere. Der er så meget mad, som jeg gerne vil have smagt på. Jeg er helt deprimeret. Det her det er tredje gang i dag, Holm springer over mig i køen til toilettet. Mit liv er efterhånden ikke værd at leve længere. Det er bare overhovedet ikke sejt. Er det vloggen? Damn. Jeg sagde... Og så var lige sådan der, og jeg skal lige smutte herind, og så gik jeg ind i politibilen for at skrive i den. Så står jeg der i politibilen, skriver jeg i mit morsmål. Der er en stræk aftale på vej fra en gammel politimand. Men der er nogle ting på bilen, der lige skal kontrolleres, det tager lidt længere tid. Så bare gå ind igen. Jeg har det godt, Shababs. Jeg kommer til at savne den her dag rigtig meget. Jeg aner ikke, hvad der foregår. Det går ikke ondt på en av. Den eneste kur her. Traditionens tro. Jeg skal lige få Rasmus der vise sin bæk. Skal jeg ikke bare? Du må gerne også. Jeg sagde, at Rasmus skulle gøre det. Jeg sagde ikke, at du skulle lade være. Den er her. Meget, meget sort. Den er flot. Den er meget sort. Den er flot. Det her det er intet mindre end Olsenbanden stoppet. Det her er intet mindre end Olsenbanden stoppet. Tror du, du drukker lidt alkohol til fest? Jeg er i gang med nummer 29. Jeg tror, det er derfor, du er lidt småknæst i hjernen. Jeg er det for grineren.
Vi har fucking sus på, fordi vi stadig tror, vi er på vognen, fordi vi er alt for fulde. Det der sker ikke også. Det der sker, det er brand forestillinger. Ja, det er faktisk ret trippy. Uden at løbe, jeg er dybt seriøs. Vi har det for mærkeligt. Ja. For langt væk. I to har. Ja. Vi andre har det hyggeligt. Mig og Andreas, vi har det for mærkeligt. Om 27 minutter, ikke, så må vi ikke gå i seng. Vi er bare nødt til at vibe i 27 minutter endnu. 27 minutter endnu skal vi vibe. Ja. Jeg glemte at tage en tandbørste med fra mig. Andreas, hvor er dit vibe-licens? Han her. Nu vil jeg tage noget sjovt frem, men jeg er ikke sjov, så faktisk. Og så bliver det morgen. Klokken er 4:30. Du må ikke sove, før vi har set solen. Vi er ikke fucking på i seng nu. Jeg ved ikke, hvad vi laver. Vi er på den tidlige morgenting ud og se solopgangting for den husting. Med den kasse og den solopgang, trekant på top af den firkantting. Vi sidder på den bænk. Hvor er solen? Vi kan ikke. Solen er her ikke. Wow, ræbe. Fuck, det krasser så. Vi krasser så hårdt. I'm trying to give Halle Berry a baby and no one can stop me. Mig og Hugo, vi har det på samme måde. De andre, de er for turned. De andre er for turned. Når jeg laver en sjov en niche. Ikke på noget, du som et bag, vi ser. Jeg konspirerer med Illuminati. Pas på, og jeg er pissefarlig. Kom aldrig til at gå, klokken er kvart i fem. Illuminati, Illuminati, jeg er pisse farlig. Illuminati, pas på. Det er mig, der har sat i det. Det tøj, lettet. Vi er på vej efter den solopgangsting. Du kommer, når vi siger, det salsa på KMG. Det salsa, hvad skal der ske? Vi danser salsa, ole, ole. Ja, vi danser salsa, ole. Okay, nu går vi hjem i sengen. Det var det. Det var huset. Tak for alt. Tak for alt. Det var det. Er det ikke tilgængeligt? Nope.